Morgen Jens. Godmorgen, godmorgen, godmorgen. Så er du sgu færdig med Banff. Yep. Tick the box. Tick the box. Nu har vi kodet Lake Louise ind. Yep. Og så derfra så op til Jasper. You got it. Men det hele sammen, det er åbenbart Banff National Park. Hvad siger du til Banff, Jens? Banff er flot. Banff er rigtig flot. Jeg kunne godt tænke mig at hen og prøve at stå på ski et tidspunkt. Turn right, Willard Street. Der. Ja! Oh. Ja, måske ikke lige der, men... Det er et lille stykke herfra, men jeg tror her at Lake Louise er to fremragende skisteder. Hvad er det bedste ved Banff? Det er jo bjergene. Det er bjergene og naturen her. Og så er det en rigtig hyggelig by tilknyttet det, hvor du kan faktisk lave rigtig mange ting. De der hot springs, og du kan komme op med gondol, du kan ud og hike her. Du kan se den flotte natur over det hele. Du er sådan faktisk bombarderet med flot natur her. Hvad var din highlight? Jeg synes faktisk, at... jeg kunne godt lide hot springs, synes det er rigtig fint, men jeg kunne faktisk rigtig godt lide den der hike, vi var ude på i går, fordi at der fik man lidt ud i naturen. Og så kom man op et sted, hvor der var masser af udsigtsposter ud over byen og bjergene. Vi ser den der igen. Over byen og bjergene. Altså, du fik sådan ligesom sådan en 360-agtig udsigt ud over det hele. Det kunne jeg rigtig godt lide, faktisk. Hvad var din highlight for Calgary så? Det var de der ribs. De der ribs. Ingen tvivl om det. Det var ribsene. Og få nogle øl hen på det der specielle sted der. Og så var du selvfølgelig også op og spise ved din familie der. Det var også rigtig hyggeligt. Uncle Rick og Aunt Norma. Yep. Det vil jeg sige, det var highlightsene derfra. Okay. Lad os komme til Lake Louise. Yep.
på en god landing. Ja, det er faktisk meget godt. Super location. Det er imponerende, det her. Ja, det er det. Kan vi se frem. Og så Schumacher. Altså der. Det er sådan. Ja, den skal lige have en tilløb, for at vi kan komme op her, tror jeg. Så. Bare lige lidt tilbage. Så er vi klar? Ja, bare. Goddag. Nå, vi kommer op. Sådan lige over i Auto igen her. Jeg har sat den over på snow, som du nok kunne mærke. Sæt med fart på. Og jeg sætter den. Ja, det ser godt ud, vi kører. En glasplade. Okay. Ja. Så vil vi gøre det. Håber du den holder? Ikke med dig. Wow. Wow. Ja. Ja, oh, ja. Vi har givet bitch slaps ud her. Det skal bare være helt grønt og sådan, og det var bare flot. Det er slet ikke det, men det her, det er bare sådan... Det er virkelig flot at se på. Ready to go? All right, let's get going. We'll be right back.
Så er ingen skubben nu? Nej. Vandet ej. Så er Jens. Så er vi i gang. Hold nu kæft, mand. Det er sat med nøjen. Nå, men Jens, kig ned, mens du går frem. Det er ulækkert. Vi skal eddermem lige have billedet af det her. Jeg har mærket, at jeg tror, at det hjælper at holde fast. Og der er nogen, der hoppede. Ja. Jeg tror ikke bare, det er vinden. Det var sæt med nøjeren, var det ikke det? Alle gjorde sådan, åh, det jeg tror, det sker hele tiden. Jeg tror, det, nå, det der er det. Så hvad skal du have for at skubbe den anden? Det er ham, der er det fint. Ja, det er det. Han er heller ikke mange år igen, så det er fint. Nå. Ah, så gør man heller ikke. Det bliver mindre og mindre nøjeren. Hvis du kigger mig ned, så bliver det nøjeren igen. Okay, vi er tilbage til start, ikke? Skal du kigge herovre? Lad være. For en tur i dræbning. Okay, så er det god. Næste måde lærer, det bare tage ham og hænge ham lidt ud over. Du ved. That's it. Hoppestemning. Hoppe, hoppestemning. Hoppestemning. Hoppe. Ej, tak, tak. Det, nej. Det bliver synd for de andre. Altså. Bare et hop. Bum. Jasper. Muchas gracias. Hvad er det bedste, du synes om det? Ja, et eller andet, ikke? men jeg kunne da godt lide den der bro, vi lige var ude på før. Ja, det er mega god. Oh, der er KFC. Alt er godt. Pizza Hut, amen altså. Hej Lars, nu har jeg aldrig. Hallo. Stinker bare en lille smule, men det er fint. Det er fint. Der er to ting, og der er toilet, så er alting godt. Sådan der. Der skal man lige kunne lufte lidt ud. Ja. Det er ret flot her, hva'? Ja.
det er fint. Det er godt. Fem af vildt bjerg, det der. Det er det. Det er lige før, jeg ved ikke, om det overgår det andet bjerg nede fra banen. Ah, jo. Oh, det, jeg synes, det er på niveau, er det ikke det? Det andet havde bare federe top. Ja, lige præcis. Jeg tror, det er lige, altså det er nok samme størrelse, men det er i hvert fald meget imponerende at se på.